Goddag og velkommen til Unifix. I dag skal vi lige snakke lidt om kort om købsstatistik. Så man lige har muligheder i Uniconte til at se, hvordan det foregår. Nogle muligheder i hvert fald for det. Jeg deler lige min skærm. Sådan der. Her har jeg en Uniconte, vi kan lige prøve at kigge ind i. Så kan vi se sådan der. Der har vi jo mulighed for i hvert fald at kigge ind i forskellige steder, hvor vi har Uniconte. Vi har jo i hvert fald mulighed for at bruge det, vi har på de enkelte kreditorer. Der har vi mulighed for at tage pivottabellen. Den kan jeg godt lide at bruge, hvor vi kan tage varenavn, og for eksempel kan vi tage år og sætte ind herover. Der kan vi så kan vi se, hvordan købsstatistikken den fordeler sig hen over de forskellige år. Og der har vi jo så mulighed for heroppe i toppen ved at højreklikke og sige, okay, vi vil gerne se, hvordan det fordeler sig i kvartaler, eller altså kvartalår, måske hvis man sætter den på. Og så kan vi så se på de enkelte kreditorer, hvordan salg på varerne fordeler sig i de forskellige kvartaler og år. Den statistik kan vi selvfølgelig også tage mere generelt. Den ligger hernede under kreditor og rapporter og pivottabel. Her har vi så også mulighed for at sige kontonavn. Vi trækker den her ned. I kan også se, jeg trækker dem egentlig bare herfra og ned i den grå, der er hernede. Så får vi kontonavn og varenavn. Så tænker jeg, hvorfor kommer der ikke noget? Det er fordi, at nu i min har væk, så trykker vi lige rød filter. Så får vi dem frem. Og så kan vi sige, at vi vil gerne vil have år ned her. Så på samme måde kan vi sige, at vi vil gerne have vist for eksempel kun 2022, så får vi lidt mindre, og igen højre klik op i overskriften, og så kan vi sige, at vi vil have kvartaler og år. Så på den måde får vi statistikker ud på kunder og varer. Det er så også så vældig fint. Så får vi altid lavet statistikker på, hvis vi har varekøb, altså indkøb og sådan noget. Men det er også vældig fint. Men vi skal jo også nogle gange så kigge os ind, hvad er vores, godt tænke os, hvad er en top 10 for eksempel. Der har vi jo de her dashboards i Uniconte. Fordi vi kunne godt tænke os at se, hvem køber vi mest ved. Så kunne vi heroppe, i den lille heroppe, dashboard, kunne vi tage den. Så findes der rent faktisk et lille dashboard til det. Sige kreditor. Så har vi en Uniconte kreditor standard. Jeg tager lige den anden heroppe og siger lige vis. Sådan der, så kan vi se, hvordan det fordeler sig herovre til venstre, der har det så en med forfaldende beløb. Det kan vi selvfølgelig også se på andre måder. Men så har vi så i den her standard herovre, der har vi sådan en, hvor vi kan se top 10 leverandører. Hvor meget har de nu for eksempel omsat hele året? Det vil sige, som på de her lavkagediagram, der kan man så også, hvis man kigger ind i den, så kan man se de største og de mindste. Nu er den bare lavet som en lavkage. Men her kan man så højre klik og sige inspicere. Det vil sige, så kan man se, hvad de har omsat for i tal. 10.000, 9.000 så, hvordan de er hernede af, og på den måde så kan man se, hvad de enkelte kunder har omsat. Det her, det er jo omkostningskreditor og og almindelige vareleverandører, så det er blandet i totaler, hvordan vi nu har bogført det ind på ens kreditor. Så på den måde har vi et overblik over alle vores kreditorer, når vi tager vores dashboard frem her. Den kan selvfølgelig laves på alle mulige måder, sådan et dashboard, og kigge ind i og visualisere, hvordan vi ellers lige vil have det gjort. Så på den måde kan vi lave forskellige købsstatistikker. Den her, den dykker ikke ned i, om det er en varekreditor, eller om det bare er en omkostningskreditor. De her dashboards, de ligger
ikke ud i menuerne, men det kan man jo i Uniconta få lagt ud i menuen. Men som standard ligger de heroppe under dashboard, så får man en lang liste, og der vælger man så det, man gerne vil se. Uniconta Creditor Standard, og så åbner den det dashboard og viser tallene i et lavkagediagram som den her. Det var lige lidt omkring købsstatistikker. Det er Per, jeg kunne godt tænke mig, om de der lavkager kunne laves om til søjlediagrammer. Det kan det rent faktisk godt. Hvis man vil arbejde i de her dashboards, skal man starte den her Uniconta dashboard op her. Det gør jeg lige. Det kan vi ikke gøre inde i det, fordi inde i Uniconta er det sådan en visning. Så starter vi den her op. Man logger ind med sit normale login. Så er man inde i sit regnskab, og så ligesom før, så åbner man sit statistik. Og så har man igen sine 2 sider. Og så stiller man sig over den side, man gerne vil. Og så... nu fik jeg så trykket forkert. Det var ikke det, jeg ville. Jeg vil stå her. Så vil jeg konvertere den til et diagram. Sådan der. Så får du det i søjler i stedet for. Nu flot. Sådan der. Ja. Og så gemmer jeg den. Så nogle andre farver, men nu har jeg egentlig gemt den her. Så burde jeg direkte kunne gå herover i mit. Så nu åbner jeg så. Det var den forkerte, det var dashboard. Jeg ramte. Den der skulle jeg ramme i stedet for. Så skulle jeg gerne kunne finde kreditor her. Og sige vis her. Så får vi den i søjler i stedet for, Per. Det var egentlig det, jeg ville sige omkring statistikker i dag. Så tusind tak, fordi I hørte med.